Den er i Holmensgade, hvor den har været før. Fisseknald, faldera, fisseknald og fald... Er den eller hvad? Kom du videre med den, Syng en sang, den er i Holmensgade, hvor den har været før. Så træk jeg op af lommen en 25 øre. Når du skal give en daler, som du har givet for. Fisseknald, faldera, fisseknald og faldera. Når du skal give en daler, som du har givet for. Så sagde jeg lige knæ. Så træk jeg op af lommen en daler fin og blank. Louise sprang i dynerne, det gik med du og bang. Og fisseknald, faldera, fisseknald og faldera. Louise sprang i dynerne, det gik med du og bang. Hvem er det, der sidder og må klasse sig selv på loven af grin der? Vi skal have det igen. Nej, vi vil have Bamses billedbog. Ja. Så bollede jeg Louise fra 8 og så til 10. Så hendes fisse lignede en gennem en hullet siger. Fisseknald, faldera, fisseknald og faldera. Så hendes fisse lignede en gennem en hullet sige. Så knippede jeg Louise fra 10 og så til 12. Så hendes kusse lignede et gammelt slidt til 12. Og fisseknald, faldera, fisseknald og faldera. Så hendes fisse lignede et gammelt slidt til 12. Så er der flere vers, eller hvad? Ja, bror, der er 5 vers endnu, tror jeg. Så kig gas. Så bollede jeg Louise fra 12 og så til 2. Så hendes fisse lignede røben på en ko. Og fisseknald, faldera, fisseknald og faldera. Så hendes fisse lignede røben på en ko. Så bollede jeg Louise fra 2 og så til 5. Så hendes fisse lignede en ladeport på klem. Og fisseknald, faldera, fisseknald og faldera. Så hendes fisse lignede en ladeport på klemmen. Skål! Jeg er ikke færdig endnu. Skål! I vil høre Bamse. Ja. Bamse? Bamse? Bam, badam, bam, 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 bam. Bare så kæft. Jeg skal høre det. Sådan. Vi kan godt tage sådan noget her, du ved. Hurtig og dristig og modig og lyst. Ja. Det er helt brændt af, du ved. Fordi deres vilje. Kom med noget mere. Hvad skal jeg spille? Giv et eller andet, du kan. Et eller andet... Jeg kan spille alt, du ved. Skal den have Impossible. Kim Possible. Ej, må fandme holde, mand. Stemmer den rigtigt? Ej, hvor kan lade være med det der? Nu bliver jeg pisse så modig. Det var flot. Ja, det er sådan noget, jeg underviser noget? i, du ved ikke. Kan du undervise? 4 på 0. Jeg har undervist i 10 år. Og hvad hedder det? Kan du spille den der... Den kan du godt, ikke? Og det der sådan noget white stripe, du ja, ja. Det kan jeg sikkert godt. Den kan jeg også. Det Jamen, prøv lige at holde den ind, Skal de prøve? Prøv lige at holde den ind. Prøv lige at holde den inde, drenge. Nu skal jeg lige prøve at se, hvordan fanden var det der. Prøv lad lige med mig holde den nu. Jeg skal lige øve. Det kan jeg. Det er godt nok som noget Jenny Deluxe i fucking lort. Et eller andet lort. 1, 2, 3, 4.
Jeg er vild med piger. Stemmer en Rik? Ja. Okay. Go.